og velkommen til GeoKids fra Rørvig Friskole. Jeg hedder Maja. Jeg går på Rørvig Friskole, og jeg laver GeoKids med. Menneskene var bange for uhyre, og var glade for... Flyt sådan en stor sten her. Nej. Hey, det skal ikke være med den her. Kom så, Jørgen. Vi skal gerne have tegnet nu. Hvor skal vi tegne der, eller? De sagde, at man må tegne. Jeg skal bare tegne det, man så.